kørende. Derefter skal de andre tre på holdet gætte, hvad det er for en sang, I hører via dansen. I får point for hver rigtig svar. Så nu må I gerne sidde og snakke med hinanden om, hvem der skal danse, og hvem der skal gætte. Vamonos! Okay. Alle du danser sindssygt godt. Ja. Lisbeth. Hun har rytme. Ja, og han, allerede nu har Melvin jo sagt, hvor meget han ikke. Ja, der er point her. Okay, hvem er god til at gætte? Jeg vil godt kunne være god til at gætte også, men jeg vil også være god til at danse. Værsgo, skat. Er der nogen af jer, der prøver at danse? Nej, tak. Overhovedet ikke. Simon har vundet Vild med Dans. Hvad vil du være? Vil du være danser eller gætter? Jeg vil være 100% danser. Er det rigtigt? Har I set Walkers stand-up shows? Der har du en krop med, som jeg aldrig har set før. Nogle andre stand-up at gøre. Og den kan danse. Emma, Simon og Sissal. At vi danser, Ja. og så gætter I. Så gætter vi. Jeg stoler ærligt så meget på det. Enig. Sissal, Simon og Emma. Danser. Vi danser. Jeg ville faktisk også putte Sissal derud, hvis det var mig. Og strategien er, skider bare på. Ja, lidt. Kig på dybt i øjnene. Okay, I har valgt, hvem der skal danse, og hvem der skal lytte. Lad os lige høre over ved de nye. Hvem skal danse? Må jeg bare lige starte med at sige, at vi har valgt Emma. For Emma har gået til hiphop. Det er rigtigt. Har du det? Jamen det har jeg. Jeg har været lidt påpasselig med at sige det. Ja. Men det har jeg. Sindssygt. Og Så hvem er der en, der har vundet Vild med Dans. der er en, der har vundet Vild med Dans? Ja, selvfølgelig. Det er jo ikke, altså det hedder, man skal ikke mærke til, at programmet hedder Vild med Dans.